Har du nogensinde tænkt over at have og sove ude af farlige steder som elektrisk hegn? Nej, det har du nok ikke, fordi det er farligt. Og ja, det har du nok også ret i. Men ja, i dag, der skal jeg simpelthen ud. I dag overnatte herude. Se, hvordan min nat kommer til at gå sådan der. Hvor hurtigt vi ser.